Jamen, grund til, at jeg valgte at tage en business practitioner, det var for dels at få nogle værktøjer til min egen forretning, mit eget konsulentfirma. Jeg var nystartet konsulentfirma der, hvor jeg kunne bruge nogle af de værktøjer der. Og det var dels også min interesse for NLP. Jeg havde lidt kendskab til det fra en tidligere kollega. Og derigennem så blev jeg mere interesseret i at gå i dybden med det. Og så var jeg så heldig at møde Per Poulsen fra Humi, og derigennem blive klar over, at han udbød den her uddannelse her. Og så var jeg til en introduktion, et introduktionsmøde, hvor vi i 3 timer gennemgik, hvad i korte træk, hvad sådan NLP egentlig var for noget. Det skabte endnu mere interesse for. Jeg var sikker på, at jeg ville kunne bruge det i min virksomhed, og jeg også kunne bruge det personligt. Selve den form, som uddannelsen er sammensat på med en masse praktik, med en masse øvelser, det synes jeg er en rigtig god måde at undervise på, og det er en rigtig god måde at blive undervist på og lære stoffet. Den måde, at vi træner det, og derved får en rigtig god praktisk fornemmelse for det, det virker rigtig godt for mig. Og det synes jeg også, jeg oplevede på holdet, at alle fik et rigtig stort udbytte af. Og jeg synes, at Per Poulsen han er god til at introducere en øvelse, uden at den er for detaljeret, og så vi bare får lov til at prøve det. Og så bare får lov til at prøve det af med det samme faktisk. Og så efterfølgende snakke om, hvad var det egentlig, vi oplevede. Og det er det, som jeg også tænker, at jeg bruger i min undervisning. Jeg underviser også for eksempel ledige og skal ændre deres opfattelse af, hvad deres ressourcer er. Og derigennem, der bruger jeg også mange af de teknikker her, som jeg har fået her, dem anvender jeg i min undervisning. Og en ting, som jeg har lagt særlig meget mærke til, det er den indlejrede kommando. Og virkningsfuld den er, men også hvor ydmyg man skal være over for den faktisk. Det, som uddannelsen har givet mig, det er faktisk 3 ting. Nu var formålet jo at få nogle værktøjer, og derved kunne bruge dem i min egen forretning, og videre også eventuelt i et samarbejde med Humi efterfølgende. Det var den ene ting. Den anden ting, jeg gik for, det var for at møde nogle andre mennesker. Eller det vil sige, det jeg fik ud af det, det var, at jeg mødte nogle andre mennesker, nogle spændende mennesker, som arbejdede med vidt forskellige områder, havde en vidt forskellig årsag til, at de havde valgt den uddannelse. Og den alsidighed, den synes jeg var rigtig spændende at arbejde med, fordi når vi trænede, så var det vidt forskelligt, og hvad vi også fik ud af det. Der kom nogle punchline ud af det, som jeg ikke havde været forberedt på, kunne komme eller forestille mig, ville komme nogle vinkler. Og det underbygger også det her med, at vi hver har en model af verden. Det blev så tydeligt i den her uddannelse her, og i selve forløbet. Og så på det personlige plan, der synes jeg også, at jeg har fået rigtig meget ud af det, fordi at når det handler om kommunikation, så bruger jeg det både erhvervsmæssigt, og bruger det jo også privat. Og den her uddannelse her er en kommunikationsuddannelse, sådan som jeg ser det. Og derfor så ser jeg en god måde at bruge de værktøjer til, også på en naturlig måde.